Det er en, altså for at sige det pænt, det er en virkelig en stor omgang tyvekoster, der er her. Vi taler som sagt 15-20 padder, og det, når vi går i gang med at udrede det, så kræver det nok, at vi har to 40-fods container til rådighed for at have styr på alt det her. Serverer en gul bil, hvor der står Irak Posting ude på, kører op på fortovet og begynder at læse nogle sorte sække af. Og tidspunktet er taget i betragtning, så synes de, det er lidt underligt, og så retter de henvendelse til føreren, og som er i gang med at læse nogle ting ind i forretningen her. Og der konstaterer man så, at det er nogle sække, sorte affaldssække, indeholdende bærbare computere, og andre sække indeholdende iPhones. Og de kigger så ind sammen med de her to gutter, der er i gang med at læse af, og finder sådan omkring 200 iPhones liggende i en sort sæk, og omkring 80 Mac Pro liggende i andre sorte sække. Jamen, der kan godt være flere personer indblandt, det vil jeg slet ikke udelukke, men som sagt, vi har slet ikke overblik over det endnu. I øjeblikket skal vi finde ud af, hvad der er været her, hvad der er legalt og hvad der ikke er legalt. Og så må vi tage en med hård efterforskning de næste mange måneder for at finde ud af, hvordan og hvorfra de forskellige ting hidrører. Og vi har jo heller ikke sådan fået de helt store afhøringer af dem, vi har afhørt eller anholdt endnu. Så derfor det kræver lidt.